Jamen, jeg har glædet mig rigtig meget til at skulle være sammen med jer her i dag. Og det giver sådan lidt et gip hver gang Kasper, han siger, hvad har Morten at sige og så videre her. Fordi jeg er fuldstændig afhængig af Helligånden, han har bragt noget ind i huset her i dag. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Og jeg sad sådan lige og snakkede lidt med ham på vejen op i bilen her. Og når jeg så hører lovsangen med den her fantastiske salme, vi starter med her, og ser den her røde tråd i det, og får de her fantastiske vidnesbyrd omkring jeres englevagt her, så kan jeg se, at Gud han vil noget her i dag. Herren han vil noget den her eftermiddag, er det jo. Jeg var lige ved at se formiddag. Og det jeg sad og snakkede med ham om, det er, at det er ikke særlig kompliceret. Fordi det, I kommer til at opleve i dag, det er, at Gud han ønsker at bygge jeres tro. Opmuntre jeres tro. Fordi at vores tro er det, der gør, at vi handler. Hvis ikke vi har tro, så handler vi ikke. Hørte I det? Det kræver tro at handle. Det er rigtigt, jeg er brandmand. Og hvis ikke jeg troede, at jeg kunne slukke ilden, så var jeg på den. Det kan jeg lige så godt sige med det samme. Men jeg har en forvisning om, at det kan vi. I hvert fald i de fleste tilfælde, så går det ud på et eller andet tidspunkt. Jo. Så ilden vil altid blive slukket. Det ved en brandmand her. Så Gud, han ønsker at opbygge din tro den her dag. Der er også, jeg har også en forventning og fornemmer, at Herren, han ønsker også at forløse nogle ting den her eftermiddag. Og der er nogen, som sidder, der måske har lagt nogle ting på hylden, hvor Gud, han kommer til at minde dig om det den her eftermiddag. Ikke som en anklage, men som en opmuntring til, at han ikke har glemt det. Og der er også nogen, som også sidder med noget, som forhindrer dig i, at din tro den kommer til at komme ud i fuld flor. Og det beder jeg om, at Herren han må vise dig den her eftermiddag. Du kommer ikke til at blive hængt ud eller noget. Det kan jeg berolige dig med. Det bliver mellem dig og Gud. Er det ikke fantastisk? Fordi sådan er han. Han er en god Gud her. Jeg så for et stykke tid siden endnu en gang det, jeg kalder Jesus Revolution, altså Jesus-filmen. Der er nogen af jer, der har set den. Der er et par stykker her. Det er en film, der handler omkring det, man kalder Jesus-vækkelsen, der startede over USA i 70'erne her. Og jeg blev sådan betaget af forskellige ting undervejs. Vi viste den i vores kirke. Jeg fik lov til at stå med et arrangement der. Og vi sad og så den her. Og fremvisningen her, den emmede bare af Helligåndens nærvær. Og også den her sult efter, lad os se det igen. Og det, jeg var fascineret af, det var det her med, at filmen den handler om, at Gud han kan forandre enkeltpersoner. Der er en præst, som får forandret sit syn på mennesker, og går fra at have givet op, til at opleve, at han bliver for tro igen. Der er nogle der ældste, der har et syn på, hvem der skal være i kirken, hvor der er nogen af dem, der i hvert fald en af dem får forandret sit syn her. Og igen og igen, så ser man i den film her, at Gud han kan bruge enkelt personer til at få sit værk igennem her. Og jeg har bare fået den her, Gud, du må gøre det igen. Du må skabe den her længsel i os, fordi det er den, der går forud for, at de her ting sker. Fordi det er jo der præsten får længsel efter at se, at Gud han virker, at der begynder at ske ting her. Og her for et stykke tid siden, så var vi samlet i Tostrup. Jeg ved ikke, om Kasper han har fortalt det vidensbyrd her med, så kommer I til at høre det igen. En god historie, den kan man aldrig høre for sjældent her. Vi har besøg af John, som er præst på Christiania. Og det, der var vildt med Johns fortælling her, det var, at vi var sammen i august måned, og der bad John om forbøn i den gruppe, der var der, og vi bad for ham. Det, han bad forbøn om, det var, at der måske en forandring på Christiania, fordi han var oplevet det her pres, der var stedet her. Han er selv, hvis man hører hans vidnesbyrd, så er han personlig vidnesbyrd om, at han er blevet overfaldet, bare fordi han vil hjælpe mennesker. Og hans kirke, den lå eller ligger lige ved siden af Pusher Street. Jeg skal nok lade være med at bede jer om at række hænderne op, om I har været der.
Men han, og han har været der i mange år. Når Kasper han nævner det ord med trofasthed, så har Gud nogle mennesker, som tjener trofast forskellige steder igen mange år. Og det lønner Gud på et tidspunkt her. Men John han kom og bad om forbøn. Og bad om, at vi må bede om, at der måtte ske en forandring på Christianerne. Fordi han troede på, at Gud kunne gøre det. Samme aften, som vi lægger hænderne på ham her, så er der skyderi ude på Christiania. Omkring kl. 7 om aftenen, der foregår der skyderi. Og der er flere, der bliver såret. En bliver dræbt. Og det, der er lidt vildt ved den historie her, det er, at så begynder lavinen at rulle. Christianitterne siger, at vi vil ikke være med til det her. Der skal ske noget her. Og det John han rejste op og, for, og gav et vidensbyrd om, det var, at det var i, vi var sammen her i april her, kort tid inden her, så havde myndighederne simpelthen brudt Prusias-strid op. De havde taget og fjernet brostenene i det område der, og der var sket en forandring. Boderne var forsvundet, og der var kommet en helt anden atmosfære ind i området her. John fortalte, at han kunne nu sidde på Pusher Street og have bål og sidde og snakke med mennesker om alt muligt, tro og så videre her. Og det havde han ikke kunnet gøre før. Han fortalte om forskellige tiltag, der var sket derude. Men det vigtigste af det hele, det var, at atmosfæren, den var forsvundet. Og så sagde han én ting, som bare brændte sig ind i mit hjerte og mit sind her. Han sagde, hvis Gud kan gøre det på Christiania, så kan han gøre det alle steder. Amen. Så det, Gud han kan og gøre de ting her. Det der egentlig er min overskrift for det, jeg gerne vil sige, det er, at Gud han er troværdig. Og det er sådan en helt bevidst, at jeg har skilt det her ad, fordi troværdig betyder egentlig to ord. Det betyder tro og værdig. Og Gud han er vores troværdig. Amen. Og det kommer jeg til at vise jer den her eftermiddag her. Jeg kommer til at dele nogle vidnesbyrd. Og ligesom vi sang her, så er det simpelthen for at herliggøre Gud. Den eneste aktie, jeg har, det er at være til stede. Er det ikke fantastisk? Så det, der er ikke noget specielt i mig. Men jeg har fået lov til at opleve nogle ting her, som jeg gerne vil dele med jer. Og håb på, at, eller jeg tror på, at det kommer til at opbygge troen her i dag. Fordi jeg har en bøn, og det kan jeg høre, I beder os om her, det er, at vi får vækkelse i vores land. Og den starter med os. Der er ingen nogen vej udenom. Den starter med os, som allerede kender ham. Og her i kirken, der kunne jeg se allerede i annonceringer, I har gang i en masse bøn. Og det var dejligt at høre med englevagt her, at det er ikke bare noget, man går ud og gør her. Man dækker det under bønnen, som er en af de centrale ting her. Men jeg kan godt tænke mig bare at tage udgangspunkt i en fyr, der hedder Abraham. Og inden vi kaster os over ham her, så kunne jeg godt tænke mig at vise jer den her. Og så sidder jeg og tænker, hvad i verden har han gang i her nu? Jeg er uddannet instruktør i noget, der hedder psykisk førstehjælp også. Og da jeg blev uddannet til det inden for Røde Kors, der stødte jeg på den her, som hedder tosporsmodellen. Og tosporsmodellen, det er faktisk en ny forståelse omkring, hvordan man egentlig bearbejder sorg, når man mister en af sine kære. Den mest almindelige tilgang, det er, at det her med, at det skal have noget tid, og så går man igennem nogle faser, erkendelsesfasen, så begynder man at nyorientere sig osv. Det er man hele tiden arbejder på en fase her. Men det vi blev præsenteret for, det var tosporsmodellen her, hvor man faktisk går igennem en fase, hvor man egentlig svinger mellem de ting her. Først så er der den her, hvad er der sket? Og så begynder man at nyorientere sig. Men man svinger tilbage igen. Og sådan hænger man lidt frem og tilbage, imens man bevæger sig. Og det gav lige pludselig mening i forhold til det her med at bearbejde sorg. Men det gik også op for mig, at det også betyder noget i forhold til os, som tror. Fordi jeg har en erkendelse af, at jeg er ikke på bjerget og toppen hele tiden. Nu ser jeg lidt overrasket ud, nogen af jer. Gider I at høre på ham her mere? Nogle gange, så er jeg faktisk også nede i dalen.
Nogle gange er jeg på toppen, nogle gange er jeg i dalen. Og der var en klog mand, der sagde på et tidspunkt, hvor er at frugten, den gror henne. Det er faktisk i dalen. Så især når man udvikler sig i sit liv her, så er det faktisk igennem nogle af de her kampe, vi kommer til at opleve, at vi faktisk oplever, at troen bliver styrket, og vi faktisk vokser i vores tro her. Men vi tror, og vi tror alle sammen. Amen. Hebræerbrevets forfatter, han siger sådan her, uden tro er det umuligt at behage ham, for den, som kommer til Gud, må tro, at han er til, og lønner dem, som søger ham. Så når vi henvender os, uanset hvad vi henvender os med, så tror vi, han er til. Så grundlæggende, så handler det ikke om, om du har tro eller ikke tro her, fordi du har tro. Så søger du ham, så tror du på, at Gud han er til. Så det, jeg vil give et indblik i, det er troens fader, bliver han kaldt, Abraham, og så også Morten. Det er mig, hvis I skulle være i tvivl. Og målet, det er at vise, at Gud han er tro. Værdig. Gud, han er vores tro værdig. Hvis man går ind og kigger i en ordbog, så betyder troværdig en, som man med rimelighed kan tro på eller stole på. Så Gud, der er troværdig, det er en, som vi med rimelighed kan tro eller stole på. Troværdighed er vigtig, fordi det skaber tillid. Og tillid er grobunden for, at vedkommende er troværdig. Så lad os prøve at kaste os ud over troens fader, for lige at se, hvad han er for en fyr her. Fordi Gud han er troværdig. Men lad os kigge på Abraham, som er fader til alle troende. Det står der i Bibelen. Så du har Abraham som fader. Og der, hvor mit udgangspunkt er, jeg kommer til at køre lidt frem og tilbage i Romerne 4 her. Jeg kommer ikke til at læse den, men spring lidt i den her, så jeg opmuntrer dig til for lige at finde helheden i det, og selv gå hjem og læse den igennem her. Men Romerne, Paulus brev til Romerne her, der starter han med at sige sådan her i det 4. kapitel, vers 1. Hvad skal vi sige om Abraham, vort folks stamfader? Og så siger han, hvad opnåede han? Og så begynder han at folde det ud her. Og det første, han siger i vers 2 her, det er, at Abraham troede Gud, eller det er, hvad står der, eller hvad opnåede han, siger han, spørgsmålstegn her, så siger han vers 2, hvis det var gerninger, Abraham blev gjort færdig, har han så noget at være stolt af, dog ikke over for Gud, siger han så. Og så siger han vers 3 her, for hvad siger skriften? Abraham troede Gud, og det blev regnet ham til retfærdighed. Så Abraham her, han blev ikke gjort retfærdig gennem gerninger. Hørte I det? Hvis I læser kapitel 4 her, så siger Paulus det flere gange, retfærdighed kommer ikke af gerninger. Og han siger længere nede, retfærdighed kommer ved tro. Og så siger han noget interessant i vers 7 og 8. Han siger, lykkelig er de, hvis overtrædelser er tilgivet, og hvis synder er skjult. Lykkelig det menneske, som Gud ikke tilregner synd. Halleluja. Jeg er et lykkeligt menneske. Hvorfor? Fordi jeg ved, at Gud ikke tilregner min synd. Hvorfor? Fordi når han ser på mig, så ser han igennem Jesus. Kasper, han siger, jeg brænder for Jesus endnu mere end da jeg elsker ham. Fordi han har givet sit liv for min skyld. Mig, Morten, på trods af alle de ting, han har gjort, de ting, der jeg indeholder, så har han givet sit liv for min skyld. Men hvad med Abraham? Troens fader. Var han perfekt? Nej. Han svingede faktisk frem og tilbage imellem den her tospors tro. Det første sted, vi ser det, det er, at Gud han kalder ham til at gå ud af Ur og siger til ham, du skal tage din nærmeste familie med. Og hvem tager han med? Han tager Lot med. Det var ikke lige planen. Det var ikke det, Gud han sagde. Så han gjorde noget selv her.
Og Lot, han kommer altså til at give lidt problemer undervejs. Han roder sig nemlig i noget rod, som Abraham skal hjælpe ham med undervejs her. Og til sidst går det op for Abraham, at det kunne da godt være, at jeg lige skulle have rettet lidt op på det her. Så deres veje skilles på et tidspunkt her. På et tidspunkt så kommer Abraham og Sara, de kommer til Egypten og skal gå ind der på deres vej. Og så tænker Abraham, jeg har en kone, der ser godt ud. Det er jo nogen af os, der ved, hvordan det er. Og så er det nu, du skal være hurtig, Abraham. Eller Kasper. Amen, ja, sådan der, yes. Og så tænker han, hvis ikke jeg passer på her, så vil far jo garanteret og så videre her. Så vi siger, at du er min søster. Og det er Gud ikke helt tilfreds med. Der sker noget vildt ting her, hvor det går op for Abraham, at det var ikke den helt rigtige beslutning her. Så heldigvis så er Gud jo en, der dækker under synd, hvis man beder om, eller omvender sig. Så det sker der. Der kommer en omvendelsesproces her, og der bliver ryddet op i det her. Så rejser Abraham videre, og så kommer de til et sted, som der også bor en konge. Gerar hedder det. Og hvad tror I, Abraham han gør der? Min kone, hun ser jo stadigvæk godt ud. Så vi kalder dig søster igen. Det vil sige, han gentager nøjagtigt det samme, han gjorde i Egypten. Er det ikke vildt? Det synes jeg ikke er vildt. Og det samme sker igen. Det vil sige, han svinger frem og tilbage, hvor han nogle gange oplevede at være troens fader, andre gange, så var han ikke troens fader her. Gud viser sig for ham, eller ned i Mamorlund, og giver ham løftet om, at han skal få en søn. Det kommer til at trække lidt ud, og på et tidspunkt så tager de sagen i egen hænder. Han skulle have en søn med sin kone, Sara der, men hun, de overtaler ham til, at han får det med trælkvinden i stedet for, og Ishmael bliver født. Og vi kan godt blive enige om, at det har givet lidt problemer i verdenshistorien. Det han lavede der. Kan vi godt blive enige om det? Der er nogen, der nikker. Men han får Isak. Så han svinger frem og tilbage undervejs her. Så når vi snakker om troens fader, så skal vi også være realistiske. At det at være troende gør, at vi ikke altid bare kan være over det hele perfekte her. Men i gang imellem, så svinger vi over i den anden side, hvor vi mister troen lidt undervejs her. Lad os prøve at gå videre her. Yes. Gud har en plan, det kommer jeg til lige om lidt her. Abraham, hvis vi læser videre her i vers 9 og 12 i det fjerde kapitel her, så står der, at Abraham blev ikke gjort retfærdig igennem omskærelsen. Og omskærelsen, det sjove det er, i 1. Mosebog, det 15. kapitel her, der handler det om, at Abraham bliver retfærdiggjort. Og i kapitel 17, der kommer så omskærelsen, der bliver indstiftet der. De kloge hoveder, der studerer, de siger, at imellem de her to events, hvor han bliver retfærdiggjort, og omskærelsen her, der går der 14 år. Hørte I det? Jeg vender lige tilbage til den her, i filmen her, Jesus Revolution her, der følger vi en fyr, som svinger i den her tosporsmodel her i forhold til troen her. Og han kan ikke rigtig beslutte sig for, om det her det er rigtigt. Han ser nogle ting, han oplever nogle ting, men han kan ikke rigtig give sig fuldt ud her. Det første, da han står ude i vandet, så sker der noget der. Han erkender, at det her det må være sandheden, og så lader han sig døbe. I samme hug. Og jeg ved ikke, hvordan det går her i kirken. Om det kan lade sig gøre. Men nogle steder, der skal vi jo lige huske at undervise dem lidt først. Inden vi døber dem, ikke også? Nu ved jeg godt, jeg udfordrer lidt her. Men det, der egentlig er pointen her, det er omskærelsen her. Det er egentlig et billede på det, vi i dag kalder dåben. Og dåben er egentlig et synligt tegn på noget, som er sket indeni. Og det var omskærelsen også. Omskærelsen var et tegn på noget, som var sket indeni. Det er derfor, Abraham var blevet gjort retfærdig. Og så kommer han livet igennem.
Og så kommer det her tegn, omskærelsen der var. Og jeg er også nødt til at sige, som mand er så glad for, at der er sket noget på den front der. I forhold til, at det der tegn her. Men i dag, der er tegnet på det, der er sket indenfor, det er dåben. Det er meget forskelligt, hvornår folk går igennem dåben her. Men dåben er et tegn på, at Gud han har gjort, og Herren har gjort noget inden i dig. Og så det sidste, som Paulus han roder på her, det er, at han siger, at Abraham blev ikke gjort retfærdig ved loven. Gud indstiftede loven. Og det ser vi i vers 13-17 i det fjerde kapitel her. Det der er med loven, det er, at loven fremkalder krav, som ofte brydes og fremkalder vrede. Guds nåde derimod fremkalder løfter, som vi kan tro og modtage. Og det er løfter, der gælder alle Abrahams efterkommere. Hørte I det? Loven deler, men nåden og troens evangelium forener. Og det siger han faktisk, Paulus, at det er det, der sker med loven. Så Abraham blev ikke gjort færdig gennem gerninger, ikke gennem omskærelse, ikke ved loven, men ved tro. Jeg har oplevet Guds nåde gennem flere gange i den seneste tid her. Og nu har jeg lyst til at bare dele nogle vidnesbyrd. Er I frisk på det? I har ikke en chance for at vælge fra, eller hvad? Nej, nu skal jeg opføre mig ordentligt her. Jeg havde sådan en vild november måned her, hvor jeg var på rejse i Kenya. Om søndagen, der skulle vi ud og besøge kirker. Jeg rejste sammen med Dave Richards, som I sikkert har besøg af heroppe. Aldrig? Okay. Dave Richards er min åndelige mentor. Så vi tager ud en gang imellem, og jeg nyder at være sammen med ham, fordi den måde, jeg lærer rigtig meget på, hvordan han agerer, og vi får gode samtaler undervejs her. Søndagen, der skulle han så tale i en kirke, og jeg skulle tale i en anden kirke, og så skulle vi om eftermiddagen mødes i lederskabet i den her kirke her, og så skulle Richard så give dem råd, ligesom Kasper, han snakker om her, og så kunne jeg så sidde som fluen på væggen og se, hvad gør han. Søndag morgen, der stiller Richard sig op og siger, jeg er syg. Og han var syg. Men det klarer du bare, Morten, siger han så. Så jeg fik lov til at sidde med det her lederskab her, og var fuldstændig afhængig af Guds nåde, fordi jeg kunne ikke forberede noget som helst, fordi jeg skulle ud og tale i en anden kirke her. Så jeg måtte sige til Helion, hvad skal jeg? Og så gav han mig nogle dessinger, og så greb jeg dem i tro, så det blev et godt møde her. Men det, der var mere interessant den søndag her, det var, at inden jeg tog afsted, der sagde jeg til Herren, Herre, jeg vil gerne bede med mennesker til frelse. Jeg havde sådan en sult efter det. Og det er lidt nemmere i Afrika, end det er i Danmark, havde jeg en eller anden teori om. Så jeg oplevede, at Herren gav mig et budskab her. Og den kirke, jeg skulle ned og prædike her, der var rigtig mange mennesker, så de havde to gudstjenester der. Så jeg forkyndte om formiddagen der, først på morgenen der, og så lagde jeg ellers op til frelsebudskabet her, at hvis der var nogen, der ville give deres liv til Jesus, så skulle de række hænderne op, og så ville jeg bede for dem. Og hvor mange hænder, tror jeg så? Kom nu. Nul. Zero. Ikke en. Min tro, den var herovre. Og hvad skete der nu? Shrup, sagde det lige. Og jeg sad derinde. Jeg blev sådan guidet ind på kontoret her, og skulle lige vente til den næste gudstjeneste. Og der sad jeg derinde. Jeg fik forskellige afrikanske specialiteter, som smagte godt osv. her. Men inde i hovedet, der kørte den. Så herre, hvad sker der her? Hvis jeg prædiker samme budskab igen, hvad så? Så fik jeg den her indskydelse, som jeg tror for Helligånden om, at jeg skulle være mere direkte. Og det er vi danskere jo gode til, ikke også? Men det var det, jeg fik at vide. Så jeg, hvad skal jeg være direkte omkring? Konsekvensen af, at du ikke tager imod Jesus, sagde han så.
Hørte det? Og det er et af de her berøringspunkter, vi har lidt i Danmark især, det her med, at vi skal helst ikke sige for meget om helvede, fordi folk de bliver sådan lidt stødt af det, ikke også? Og vi må helst ikke gøre dem bange og ked af det, og så videre her, ikke også? Så jeg er okay. Så tænkte jeg, okay, der sker jo ikke det helt store her, fordi jeg behøver ikke nødvendigvis at komme igen, jo. Så jeg gjorde det. Men jeg illustrerede det faktisk på en måde her. Og da vi kom til det, så gjorde jeg nøjagtigt det samme igen. Jeg kaldte frem til frelse. Og hvad tror I, der skete? Der var 3, der gav deres liv til Jesus den formiddag der. Og 2, der vendte tilbage til Herren. Men for mig var det den her Guds nåde, den her afhængighed af ham, blev sat på plads der. Jeg havde en anden oplevelse i Afrika her, fordi at da jeg tog afsted, som Kasper siger, jamen så er jeg ikke præst i Blåhøj længere her. Jeg var der i formiddags her. Vi havde en fantastisk gudstjeneste med Jarle Tangstad, som talte om at gå og gøre ud fra missionsbefalingen. Men da jeg blev inviteret af Dave Richard her, så siger han, du må gerne komme med mig til Afrika. Du skal bare lige selv betale din billet og sådan ting der. Så det er jo nemmere at invitere, ikke også? Men det tror jeg, det har jeg tro for her. Da jeg kom afsted, så havde jeg jo betalt billetten der. Og den kostede lidt over 4.000 kroner, den returbillet der. Da vi er på vej derned, så kommer jeg til Nairobi, og min kuffert den kommer til Paris. På samme tid. Så jeg kan godt rende ud, hvad jeg stod og bøvlede med her. Så min kuffert den blev forsinket her. Men den kom heldigvis næste dag, sådan en 12-13 timer efter her. Jeg tænkte ikke mere over det. Da vi skulle hjem dernede fra her, så kommer dem, vi var sammen med her, så kommer han med en kuvert til mig og siger, at vi har fået det her, vi skal give det her til dig. Så åbnede jeg kuverten, og så lå der nogle dollars deri, og det svarede til omkring 3500 kroner. Min billet kostede 4500 kroner her. Så det var da et flot tilskud, det også. Da jeg kommer hjem, så tænker jeg, at jeg søger lige om refusion for min kuffert her. Fordi den var jo forsinket. Og uden problemer, så fik jeg den. Så fik jeg 1000 kroner og 20. Jeg ved ikke, hvorfor de der 20 der, men jeg samlet, så kom der jo 4520 ind, og min billet havde kostet 4500. For mig var det, Gud havde styr på det. Mens jeg var i Afrika der, så jeg skulle så til Ukraine weekenden efter, jeg var kommet hjem der. Fordi jeg er med i IAS, International Aid Service der. Og de havde spurgt, om jeg ikke kunne tage med ned og tilse et projekt ned i Ukraine. Og det sagde jeg ja til. Fordi jeg havde fået lagt det på hjertet, jeg skulle derned på et tidspunkt her. Så imens jeg er i Afrika, så kontakter projektlederen lige fra Danmark og siger, ved du, er ikke noget med, at du kan noget med psykisk førstehjælp og stresscoaching og sådan ting der. Så siger jeg, jo det kan jeg. Jamen jeg har snakket med projektlederen i Ukraine, og hun siger, kunne du ikke godt lave et eller andet for vores medarbejdere? Og så siger jeg, hvor mange er det? Jamen vi er en 12 stykker. Og hvad er det? Jamen, et par timer, bare lidt snak med dem og sådan ting. Så det kan jeg godt. Så kommer vi til Ukraine. Og så begynder vi at snakke om det der. Og så kommer den der projektleder ned fra Ukraine, og så siger, ah, jeg har en rigtig god nyhed her. Jeg har lige snakket med borgmesteren i byen. At vi har lige fået sådan en fra Danmark af, som ved noget om stress, og ved noget om psykisk færdsel her. Og borgmesteren synes, det var en rigtig god idé her. Så de blev enige om, at de skulle lave et seminar. Med ham danskeren der. Og jeg stod der, og okay, hvad... Hvor mange bliver vi? Jamen, 30 stykker. Okay, det går nok. Og så var vi nede i Ukraine her, og det her, det var så afslutningen på vores tur, skulle da vi lave det her seminar her. Og det voksede lidt, mens jeg var dernede. Jeg fik sådan lidt det sengert her, så aften før vi skulle have seminaret her, så var vi endt med et 5 timers seminar. Og
der var vi oppe på 80 deltagere. Og borgmesteren havde valgt at sende nogle betroede medarbejdere, psykologer og psykiatere og lærere og alt muligt afsted for at høre den her fyr fra Danmark af. Klokken 2 om natten, så vågnede jeg. Og det der sådan kørte i mit hoved her, for jeg kan lige så godt sige det, jeg var derovre. Det var sådan lidt, hvad hvis jeg nu skynder mig ned og tager en taxa? Så kan jeg nå hen over grænsen. Jeg har sådan nogle reservedollars her. Det kunne jeg gøre. Og jeg synes også lige pludselig, at jeg begyndte at få lidt ondt i halsen. Og sådan lidt hovedpine der. Og jeg lå der. Og jeg tænkte, psykologer, lærer, 80 mennesker, seminar i 5 timer. Det var da altid noget, der var en middagspause undervejs her. Sådan at vi kunne spise sammen og sådan noget her også. Og jeg sagde, Gud, hvad i alverden gør du? Så sagde han til mig. Apostlenes Gerninger 3, sagde han så. Okay, så tog jeg min bibel op her, Apostlenes Gerninger 3. Der er historien om Peter, der møder den lamme mand ved porten. Og Peter, han kommer hen til den lamme mand her. Og den lamme mand, han ser forventningsfuldt op på Peter. Og så siger Peter til ham, sølv eller guld har jeg ikke, men jeg giver dig, hvad jeg har i Jesu Kristi navn, stå op. Med det samme, da jeg hørte den her, jeg giver dig, hvad jeg har, der fik jeg fred. Og smerterne i halsen var væk. Og hovedpinen var væk. Da jeg startede næste dag på seminaret her, der fortalte jeg det her. Jeg sagde til dem, som det var, at jeg kunne nogle ting. Jeg havde en lang erfaring omkring nogle ting her. Og så fortalte jeg dem om min kamp om natten der. Hvordan Gud ud fra Bibelen her, havde givet mig det her ord om, at jeg skulle give dem, hvad jeg havde. Og det, der var sket i mellemtiden, det var, at vi var gået fra 80 til 120 deltagere. Det blev en fantastisk dag. Og der skete nogle vilde ting her, og jeg fik nogle vilde desinger bagefter om, hvordan mennesker var blevet berørt af det her. Og det var ikke noget, jeg kunne have gjort, fordi jeg gav dem, hvad jeg havde. Så der har været en gudsfaktor i det her. Hvorfor fortæller jeg det her? Vi svinger. Vi kan lige så godt være ærlige omkring det. Men der, hvor vi kan hente noget, det er ved en Gud, som er troværdig. Når vi vender os til ham, snakker med ham om de ting, vi går igennem, uanset hvad det er, og også lader ordet tale til os, så svarer han os. På vejen hjem fra Ukraine, der blev vi forsinket i flyveren. 6 timer. Og da jeg kom hjem, så min svigersøn, han er advokat, så sagde han, det kan du have for kompensation for. Okay, så gik jeg ind på nettet og udfyldte en formular. Og det der var med det, jeg havde jo ikke løn i den der uge, hvor jeg ikke der. Men 0,5 her, selvom jeg var forsinket i de 6 timer, da jeg sad og tænkte, så fik jeg 3500 kroner ved at skrive en lille formular, som svarede nogenlunde til det, jeg sådan tænkte, jeg havde mistet. Er det ikke vildt? Gud, han er troværdig. Og jeg håber, I hører, at to af de her episoder her, eller nogle af dem, det er jo nogen, hvor man sådan, det er irriterende, at man mister sin kuffert. Det er irriterende, at man bliver forsinket her. Men Paulus, han taler om i Romerbrevet kapitel 8, at Gud, han kan vende sådan nogle situationer, så der kommer noget godt ud af det. Og lad nu være med at afskrive de her situationer, hvis I bliver presset undervejs, fordi Gud, han kan vende det. Hvorfor? Fordi han er troværdig. Okay? Paulus, han siger så, at Abraham, nu kom den her. Gud har en plan. Yes. Abraham, han blev gjort retfærdig ved tro. Og den her tro, det er en tro, der rækker længere end det, der har en årsag og er logisk. Det er nemt at tro på en, der er troværdig. Og Gud, han er troværdig. Og det her, det er noget, der bygges op inden i os. Det er ikke noget bare, der er. Det kommer hen ad vejen, at han er troværdig. Det, man bare skal være klar over, det er, at når vi møder den her vandring her, så kan der være en forhindring i forhold til den opbyggelse her. Og Jesus, vores mester, han taler om det i Markus evangeliet.
i det 11. kapitel, der taler han om en af de her hindringer, som jeg fornemmer, at jeg skulle give lidt fokus her. Og situationen her, det er, at de her disciple, de er på vej sammen med Jesus til Jerusalem her, og går igennem, er i Jerusalem, og de er faktisk på vej til Jesus korsfæstelse der. Der er en episode med figentræet her. De oplever det her figentræ her, det er visnet. Vi finder det i det 11. kapitel fra vers 19 af her. Og så spørger de ham, Rabbi, se det figentræ, som du forbandede af visnet. Så de oplever et eller andet der her, og så siger Jesus til dem, tro på Gud. Sandelig siger jeg, den der siger til det her bjerg, løfter op og styrter dig i havet, og som ikke tvivler i sit hjerte, men tror, at det han siger vil ske, for ham sker det. Og derfor siger jeg til jer, alt hvad I beder og bønfalder om, det skal I tro, at I har fået, og så får I det. Og når I tror, når I står og beder, så skal I tilgive. Hør det? Hvis I har noget imod nogen, for også jeres fader i himlen kan tilgive jeres overtrædelser. Og det her, det er en af de vildeste ting her, fordi det er noget af det, som er centralt i forhold til troen her, at hvis der er noget manglende tilgivelse her, så kan det faktisk være en stopper for nogle af vores bønner. Og det er derfor, jeg sagde, at jeg vil ikke have nogen til at stå op eller noget i dag her. Men bare jeg taler om det her, så er der nogen af jer, der oplever, at Gud han minder jer om nogle situationer, hvor I ikke har tilgivet. Det kan være familie, det kan være søskende, det kan være episoder, også med arbejdskollegaer og så videre her. Det kan være dig selv. Du ikke har tilgivet en situation her. Men tal med Gud om det her. Hvis vi kører videre i kapitel 4 her, nu begynder landingen. Og halleluja for det. Er der nogen, der tænker her? Og Paulus han slutter af med det her kapitel her. Og siger sådan her i vers 23 i det 4. kapitel. Men ikke for hans skyld alene står det skrevet, at blive tilregnet ham. Han taler om Jesus. Det gælder også os, som det skal tilregnes, som tror på Gud, og så kommer det, som oprejste Jesus, vor Herre, fra de døde. Ham, som blev givet hen for vores overtrædelse og blevet oprejst til retfærdighed for os. Hvad opbygger troen? Det gør Guds kraft. Og hvad er Guds kraft? Det er Helligånden. Da jeg kørte herop, der bad jeg Helligånden om at fylde mig. Fordi jeg ved, hvis jeg er fyldt af Helligånden, så virker Guds kraft. Og Paulus taler om en kraft til at oprejse de døde. Han taler om opstandelsen her. Og Guds kraft virker. Og Gud han er troværdig. Jeg havde fornøjelsen af at være på færgerne her i Kristi Himmelfartsferien. Og vi var blandt andet sammen med nogle præster og ledere. Og en af dem vi havde, det var Stefan. Stefan han er med i Lagtinget. Op på færgen her. Det svarer til vores folketing her. Og jeg talte med den her unge fyr her. Og så spurgte jeg ham, hvad fylder mest hos dig lige nu her? Og så fortalte han, vi er i gang med at stemme om vores abortlov, sagde han. Vores er, at vi må, abort er ikke tilladt, medmindre der er nogle specielle forudsætninger. Og så kunne jeg jo så sidde og fortælle, vi er endnu længere end jer. Det var jeg så glad for. Men så sad vi snakket om, så sagde han, på onsdag sagde han så, der skal vi stemme om det. Og vi er delt, sagde han så. Men det ser desværre ud til, at dem, som er for, at vi skal have den lov her, de vinder. Og jeg har talt med nogle af vores venner her, og de sagde det samme. Det ser desværre ud til, at hvis vi analyserer på dem, der stemmer her, så ser det ud til, at den kommer igennem, og aborten bliver tilladt. Da vi stod der fik vi tilskyndelsen af, at vi skulle lægge hænderne på ham, og bede for ham. Bede om, at den her lov ikke kom igennem. Og så sagde jeg til ham her, når du kommer hjem, eller når du har bedt om det her, så skriv til mig. Det har han så ikke gjort, men det er sådan noget andet. Der er masser af noget. Men jeg kunne læse i nyhederne torsdag morgen, at loven ikke gik igennem. Og jeg talte så med min ven på færgen her, som interesserer sig i politik, og han sagde, der var godt nok to af de her folk der, dem blev vi godt nok overrasket over. Hvad de stemte, den havde vi ikke set komme. Men vi ved godt, hvem der er rørt ved det her. Fordi Gud, han er
troværdig. Så Gud, han kan gøre fantastiske ting, som han kunne på Christiania. Og på Færøerne gjorde han det her. Og det var Abraham fuldt ud klar over her. Og hvad får du ud af alt det her? Hvad får du ud af alt det her med at tro på ham her? Det siger Paulus også i det 5. kapitel. Så siger han sådan der, da vi nu er blevet gjort retfærdige af tro, har vi fred med Gud, vor Herre Jesus Kristus. Målet med alt det her, det er freden. Hørte det? Det er freden. Og freden kommer, når vi handler i tro. Og så siger han videre her, ved ham har vi fået tro, i troen fået adgang til den nåde, som vi står i, og vi er stolte af håbet om Guds herlighed. Så resultatet er, at vi får fred med Gud, og vi får adgang til hans nåde her. Og hvad kan vi gøre? Grundlag for vækkelse. For et stykke tid siden her, der hørte jeg en podcast af en af mine bekendte, som er i Israel. Han leder en menighed dernede. Og det var lige efter den 7. oktober. Så jeg var meget spændt på, hvad han talte her. Men der var en ting, jeg fangede ved en af hans podcast her. Det sagde han, at hvis han læste gamle testamente her, så oplevede Israel aldrig nogen vækkelse uden omvendelse. Hørte vi det? Og den morgen måtte jeg omvende mig for nogle ting. I håbet og troen på, at det kan være med til at bringe vækkelse i mit liv omkring mig her. Sidste vidensbyrd, inden jeg lukker ned her. Bare for at gøre det praktisk her. Jeg har haft sådan en vild uge her. Fordi i pinsen her, der jeg besøger børnebørnene. Fantastisk. Men det trækker også tænder ud. Men det må jeg ikke sige til dem, vel? Så jeg var lidt træt herefter. Men vi nød det. Vi elsker at være sammen med vores børnebørn her. Og da jeg vågnede sådan en mandag her, der skulle jeg forberede mig sådan nogle ting her. Og så sukkede jeg og sagde, herre, jeg vil så gerne få lov til at kunne vidne endnu mere for mennesker. Og så begyndte jeg sådan, okay, det første, det må jo være, at jeg begynder at bede om det. Det glemte jeg så. Men onsdag morgen, eller onsdag, der ringede der en til mig. Og den fyr her, ham har jeg været besøgsven for i fængsel i 1,5 år. Han er tidligere vicepræsident for en af de store rockerklubber. Så det har været en meget interessant vandring med ham. Da vi sluttede vores vandring her, der fik jeg noget, som jeg aldrig nogensinde troede, jeg skulle opleve. Nemlig at få et knus af en vicepræsident fra en af de store rockerklubber. Og så hørte jeg ikke mere fra ham. Jeg prøvede at kontakte ham. Men så ringte han til mig. Så sagde han, jeg er på omkring, sagde han så. Skal vi ikke ses? Den kom bare sådan her. Og da vi sluttede, vi blev enige om, at vi skal ses her. Enten i tirsdag eller onsdag i den her uge her. Så det må jeg gerne bede om. Men jeg sagde noget til ham, og jeg sagde, jeg glæder mig til at se dig. Og så sagde han, jeg glæder mig også til at se dig. Er I klar over, hvor vildt det er? Så er jeg spændt på at se, hvad det betyder, når han siger sådan. Det kan jo betyde mange ting her. Jeg kan godt se, at troen den kører lidt frem og tilbage her, ikke også? Men jeg har en eller anden tro om, at der kommer til at ske noget her. I fredags, der huskede jeg så det her med, at jeg skulle huske at bede om at få anledninger. Så om morgenen, så kiggede jeg på min kalender, og så tænkte jeg, det bliver godt nok vildt i dag. Fordi jeg har slet ikke nogen mulighed for at komme ud i det, som jeg egentlig forventede. Men jeg sagde alligevel, herre, jeg beder om, at jeg i dag får lov til at få en anledning til at vidne. Og det var fordi, jeg skulle være sammen med min kone, og så skulle jeg have et kursus i brand. Så jeg vidste, der kommer ikke nogen mulighed, som var med. Jeg sagde alligevel, herre, jeg beder om det. Om eftermiddagen, så kommer jeg hjem fra kurset her, tager ned og så handler. Da jeg kommer tilbage, så står min kone og snakker med en af vores genboere. Og vi snakker sammen, vi hyggesnakker, det har vi gjort mange gange før.
lige pludselig så siger genboen til mig, ja, han mistede sin kone for godt et år siden. Så sagde han, min kone besøger mig en gang om ugen, siger han så. Hvad tænker du om det, Morten, siger han så. Og så stod jeg der. Og vi snakkede lidt og begyndte at spørge om, hvad er det, du ser, og så videre her, ikke også. Men ind i hovedet, for det første så tænkte jeg, okay, jeg bad jo om en anledning her, men hvad i verden gør jeg? Fordi det er jo ikke nemt, det her. Men altså, jeg begyndte at sige til ham, jeg tror på den åndelige verden. Jeg tror på, at der er mere imellem himmel og jord. Men jeg stod der, og vi dansede lidt omkring det her, men vi fik en rigtig god snak omkring det her. Han fortalte om, hvornår hun besøgte og så videre her. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Fordi det var sådan en, hvor man kunne støde ham væk. Fordi jeg kunne godt tordne og sige, jeg tror på engle og dæmoner. Og det her er højst sandsynligt, og så videre, så videre i os. Og så kom vi ikke til at snakke om det mere så. Så det bliver sådan en diplomatisk vandring imellem forskellige ting her. Da jeg så gik ind, så tænkte jeg, okay, jeg fik anledningen ud. Men jeg følte ikke rigtigt, at der lige var noget gennembrud i den her. Så om morgenen her, så talte jeg lidt med far om det, herren her. Og så kommer der nogle tanker. Fordi hans kone der, hun var på et tidspunkt i kontakt med kirke. Og havde faktisk venner ude i vores menighed her. Og lige pludselig gik det op for mig. Der er faktisk den mulighed, at hun var troende. Og hun faktisk er hjemme ved Jesus. Men så begyndte jeg, altså det giver ikke mening, at hun viser sig for ham og så videre her. Og så videre, fordi det giver ikke, i forhold til skriften, giver det ikke mening, det her. Så sagde Gud til, så fik jeg den her fornemmelse. Jeg har sætningen nu næste gang, jeg siger. Så vil jeg spørge ham, om hvor hun tror, eller hvor han tror, hun er henne. Og så vil jeg spørge ham om, kunne det være, at hun er ude på at sige noget til dig, om at der findes en himmel, som man er nødt til at tage en beslutning om. Så nu er jeg klar. Nu ligger jeg lur bag hækken her. Og det gør jeg ikke. Men det er bare for, den kom ud af det intet her. På vejen herop i dag, i morges, der bad jeg det samme. Jeg ude og gå en tur, så sagde, herre, du må give mig en anledning til at vidne om dig i dag her. Og så er det klart, jeg kommer herop og så videre her. Så kørte jeg ud til en, som hvad her det. Jeg synes, at turen er smuk. Så jeg har sådan nogle udstoppede dyr hjemme ved mig. Og nu havde jeg to, der skulle udstoppe, så det passede lige med, at jeg kunne smide det ind til sådan en kondensator. Så jeg har lige regnet ud, så jeg kører lige ind, læser de dyr af, og så kommer jeg op tilbage igen her. Så sker der noget, som sker for mænd en gang imellem. Jeg ved ikke, om koner kan jeg ikke genkende, men vi falder lidt i snak. Nå, Tone ved, hvad jeg snakker med. Ah, ja. Og vi begynder at snakke lidt her, og det bliver faktisk hyggeligt snak. Og jeg kan godt, okay, nu begynder tiden sådan lidt, men lige pludselig, så kommer der det her klassiske spørgsmål. Hvad laver du så, siger han så. Fordi jeg fortalte ham, at jeg er egentlig uddannet som skibstømmer, og det er jeg så ikke længere, havde jeg sagt. Men hvad laver du så nu, sagde jeg så. Så kunne jeg bare mærke den der, okay, her er chancen. Så jeg fortalte ham, at jeg havde været præst i 23 år, og jeg nu var på vej op og skulle besøge en menighed heroppe i Aalborg. Det kom lidt bag på ham, men det afskrækkede ham ikke. Og vi fik faktisk en god snak omkring kirke, omkring forskellige ting, som han faktisk i forhold til folkekirken, menighedsrådet og sådan nogle ting her, fik vendt lidt af hvert her. Så jeg blev en lille smule forsinket, Kasper. Det er også. Hvorfor fortæller jeg de tre historier her? Det er fordi Gud, han kan sende de her muligheder her. Men der er et eller andet med at bede ham om at gøre det. Og så være klar til at gribe dem og kaste sig ud i det, i den her barnetro, at han gør det, og han er værdig vores tro, og ikke bringer os på glat is. Og jeg har ikke den her, jeg er væk fra det her med, at jeg forventer, at folk de falder på knæ og beder omvendelsesbønden med min første samtale her. Jeg deler det, jeg har. Jeg giver dem det, jeg har. Og så må Helligånden gøre resten. Jeg er spændt på, at jeg skal møde ham igen på et tidspunkt her. Ham, ikke Helligånden, ham møder jeg hver dag. Men altså, konservatoren her, skal jeg møde igen på et tidspunkt, og jeg er spændt. Og på vejen i bilen her, der bad jeg for tre personer, på vejen herop her.
Jeg bad for ham, jeg skal møde her tirsdag eller onsdag. Jeg bad for min nabo her, og jeg bad for min konservator, som ikke aner et dyt om, hvem er. Men jeg beder for dem lige nu. Gud, han er troværdig. Og det er det, jeg gerne vil så hos jer her i dag. Så lad os lige bede sammen nu her. Jesus, jeg takker dig, fordi vi har været sammen om dig, Herre. Er sammen om dit ord, far. Og du har vist igennem alle de her vidnesbyrd, at du er en troværdig Gud, far. Og nu beder jeg om, at du rører ved hver eneste en af os, Herre. Jeg beder for dem, som oplever, at der måske er hindringer i deres tro i forhold til manglende tilgivelse, Herre. At du nu giver dem freden, Herre, og tilgiver dem, Jesus. Og så beder jeg om, at vi må opleve at komme ind i de her situationer, hvor du viser, at du er troværdig, Herre. At du velsigner os, som vi har sunget om flere gange i dag, Herre. At du velsigner os, fordi du elsker os, far. Ikke for noget, vi gør, men fordi du elsker os, far. Og så beder jeg om, at hver eneste en her må opleve at få de her anledninger, hvor de får lov til at dele det, de har, far. Hvor de får lov til at give det, de har, her. At vi alle sammen må få de her anledninger, far. Og først og fremmest, at vi stoler på dig, far. Jeg beder om, at du fylder os med din hellige ånd, far. At vi ligesom Paulus må bede om en frimodighed, far, som gør, at vi træder ud der, hvor vi skal træde ud af båden, her. Og gør det, du beder os om, Jesus. Vi har også hørt dig som miraklernes Gud, her. Vi har hørt dig som den, der skaber, den, der har rejst de døde, far. Og nu beder jeg for hver eneste en, som sidder her, her, som er syg. Jeg beder om, at din skabende kraft, at du, Helligånd, som er faderens kraft her på jorden, at du nu rører ved de mennesker, her. At hver eneste sygdom må forsvinde i dit navn, far. Kom, Helligånd. Fyld os, Helligånd. Med lægdom, med vished og med freden, Helligånd. Amen. Yes.